Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi være udenfor med diesel. Og I tænker nok, hvis I ser den lige når jeg har lagt den ud, hvorfor er du ikke i skole? Jeg har det sindssygt dårligt at have kvalme. Så det er ikke en god idé at komme ud. Så jeg tænkte sgu, at jeg kunne lege med diesel. Og det er ham jeg snakker om i første video. Og diesel, så kommer du. Så, det er godt. Golden Retriever. Hvorfor ligger du så en rundt, diesel? Hvis I vidste, så kan jeg godt tale hundesprog. Og hvis I synes, jeg virker frisk, det skal man jo gøre på en video. Hvis det er. Men fy, jeg er overhovedet ikke frisk. Diesel, prøv at se dit nye legetøj. Leg det med det i stedet for. Ja, Diesel. Se! Diesel, hvad? Jeg tager den fra. Jeg er rul. Jeg er en god pimmer. Jeg er aldrig. Du slog mig med pinden. Nej, okay, Diesel. Filmer vi lige. Ah! Nå, jo. Dejligt, Diesel. Diesel, de skal lige kunne se dit ansigt. Ej, det er noget, jeg vil se dit ansigt, Diesel. Diesel, kom. Se. Man kan ikke se hendes hoved her. Og solen den skinner rigtig. Og se ham der. Ej, okay, rolig. Nå, men jeg vil gerne sige tusind tak fordi I så med. Vi ses. Det er godt, Diesel. Ja. Vi ses. Ja, ej, Diesel, kom. Jeg vil bare sige tusind tak fordi Diesel, han vil bare sige tusind tak fordi I så med. Husk at like. Hej hej.